det der er så fint, det er, at bortset fra den der, du cuttede, den der ud, også, så kan du se, du den der club path, ikke? Den er nu. Indenfra. Ja, det gør du på dem alle sammen. Og det er præcis det, vi har skrevet der artikel om, ikke også? Ja. Club path er meget fin, ikke? Du kan se, det er helt fint. Slår meget, meget ned på bolden, ikke? Jo, det har jeg sikkert. Præcis, og det tror jeg ikke, vi skal overhovedet skal spekulere på. Det er så fint. Men det er derfor, du launcher den lavt. Altså, det er fordi, du slår ned på bolden. Men lad det være. Hvad var spændingen på den her? 3.100. Og det hænger lidt sammen med det ned på bolden igen, ikke? De to ting går sammen. Jo mere du slår ned på den, jo mere spændt får den. Der vil man sige mindre spænd, ikke? Den fås ikke bedre med den kølle. Den er bedre, den der, synes du ikke? Altså, den kølle der, ikke? Den spænder slet ikke som fingerøvninger. Så fik vi det på plads. Yeah, a little bit more.